Ja, altså med hensyn til det her med, hvorvidt man skriver selv, eller man har en ghostwriter, for mig er det lidt det samme som, når jeg igennem masser af år er blevet spurgt af danske journalister i Danmark om, hvorfor jeg synger på dansk. Det er for mig faktisk meget naturligt, fordi jeg er dansker. På samme måde er det meget naturligt for mig at skrive selv, fordi jeg er en, der skriver. Jeg har bare altid skrevet i kortere sætninger i det, der hedder sangen. Hvorimod det her er det, jeg kalder at skrive lige ud. Det er sådan set bare at skrive en lang sang. Jeg synes, det er naturligt for mig at skrive tingene selv, fordi de må hænge sammen med den, jeg er, og med det sprog, der har udviklet sig i mig igennem mit liv. Og jeg, i al ubeskedenhed, så mener jeg godt, at jeg kan skrive. Når jeg selv læser en bog, så er det de grundlæggende menneskelige egenskaber, som jeg indeholder, som er ganske få. Det er det faktisk hos de fleste af os, som bliver trigget i forskellige situationer. Ondskab, empati og medfølelse, der er egentlig ikke andet end det. Hvis det har været muligt for mig at få den stemning skrevet ind i den her bog, og læseren, når man lukker bogen og forhåbentlig har læst den færdig, sidder tilbage med en oplevelse af at være igennem sådan en maraton, så er jeg godt tilfreds. Det er det vigtigste for mig, det er, at det er behageligt og rørende, og også til en vis grad givende at læse det, jeg har skrevet.